sidder her med Carsten over til det ja, allersidste indslag her i år 2011. Og det er angående de nye puljer, som udkom her i den 1. december. Det er jo en tid siden. Men altså foran de er kommet i pulje med Bjergbro, der er nedrykker, Karp, der er oprykker, Thorsø, som man var i pulje med sidste år, Viborg Søndermarken, som er oprykker, Ikast FS, der er nedrykker, Kælder, der er oprykker, og så Viborg FF, der var i CS3 tidligere. Altså to nedrykker og tre oprykker og tre var i CS3. Carsten Aarborg, er du tilfreds med den her pulje? Jamen, der er vel altid nogle hold, som man gerne har været foruden. Altså, ja. Bjergbro kender vi jo rigtig godt fra de puljer, vi havde i forårssæsonen. Ja. Så dem havde vi måske gerne ville undgå, hvis det endelig var. Søndermarken ved vi også er et rigtig, rigtig godt hold. Hvad de kommer med, kan svinge rigtig meget. Ja. Så, ja, to nedrykker, og det er vel også... et eller andet sted dem, som kommer til at skal slås om oprykningen, så ja, tilfreds, det er vist, hvad synes jeg. Ja. Nu nævnte du lidt om Bjergbro og Viborg Søndermarken her. Har du også noget kendskab til holdene her, hvad de står for? Nej, ikke som sådan. Altså, Thorsø kender vi jo utrolig godt. Ja, Karp Kølborg kan jeg også huske fra min tid tilbage, da jeg trænede Gravballe. Ja, og ellers så kender jeg jo ikke så vanvittigt meget til holdene. Altså, det er klart, de to Viborg-hold, det kan være det på dagen, der afgør det, fordi at, hvad de stiller med. Og så man kan sige, at puljen her, den er jo ikke nær så lokalt, hvad man var i sidst, altså hvor man var med i puljen med Kravvald og Hammel og Vellev og så videre. Men det er egentlig kun Thorsø, der er sådan et rigtigt lokalt opgør. Er jo det, der ikke er flere af de her lokale opgør? Det gør det da et eller andet sted, fordi det er klart, den gnist og den indstilling og den fight, der er i de der intense lokale opgør, som nu har haft i et par sæsoner her, det er selvfølgelig lidt ærgerligt, at de udebliver. Men når det er sagt, så er det jo altid interessant at møde nogle hold, som man ikke kender så meget til. Så på den måde tror jeg, det bliver fint nok og spændende nok. Altså, det er klart, den store afstand, det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Nu nævnte du noget om, at du troede, det muligt skulle blive de to nedrykkere, Bjergbro og Ikast FS, der skulle slås om oprykningspladsen. Tror du udelukkende, det bliver de to? Nej, i og for sig, så tror jeg godt, at puljen den kan minde meget om den, vi lige har været i, altså hvor der vil være rigtig, rigtig mange, som lægger og slås over om den enkelte oprykningsplads. Ja. Det er klart, Bjergbro holder den trup, som de havde i forsæsonen, og da vi mødte min træningskamp her før efter sæsonen. Så vil jeg også sige, så må de være klare favoritter til at gå tilbage igen, fordi at det var et rigtig, rigtig stærkt hold. Og jeg så i den nederste halvdel nedrykningsfavoritterne, hvem kunne du forestille dig, det kunne være? Jamen, som sådan resten, vil jeg sige. Altså, ja. Altså de to nedryknings favoritter, skal man pege nogen ud, altså, så må det også være blandt de oprykkerhold, der selvfølgelig er at finde i puljen, men også midterfeltet, altså både Thorsø og os selv, skal også arbejde ekstremt hårdt for hver evig eneste kamp. Man kan sige, at vi vil også møde nogle hold, som er andre hold. Og ja, vores kendskab til Søndermarken var jo også, at det var to vidt forskellige hold, vi lige pludselig mødte. Der skal ikke mange rokeringer til, før at de stiller med fantastiske fodboldspillere. Hvad generelt set, vurderer du, at den her pulje er stærkere eller sværere end den pulje, I lige har været i nu her? Umiddelbart så vurderer jeg den til at være stærkere. Stærkere? Ja. Og det er på baggrund af, at der er to nedrykker? Eller to nedrykker, og de hold, som kommer op, tror jeg også har noget mere på den. Altså et Kjellup hold, som ja, altså ret lige beset, så har de jo så mange spillere efterhånden rundt over, og kan de undgå skade på første hold, så forplanter det sig hele vejen ned igennem. Karp Kjellup vil jo også helt sikkert komme med noget energi og noget gejst og tro på, at tingene de kan lykkes her i det første år. Og de kan gerne overraske, så man kan sige, at de kan sådan set spille frit, og det gør det ubehageligt. Det er sådan en pulje, hvor jeg tænker, at lige netop at være to søger og foran, det er måske ikke nødvendigvis det sjoveste, fordi at nu har vi haft et par sæsoner, hvor det har været det der enten eller lidt bløde midterfelt, men nu skal vi jo bevise endnu en gang, at vi kan holde oprykker holdene under os, men så samtidig måske begynde at sætte vores præg en smule mere på det. Ja, og det er jo egentlig leder mig hen til mit næste spørgsmål. Hvor vil du mene formen, I skal ende hen i tabellen, når vi slutter en gang hen mod sommeren? Jamen, over nedrykningsstregen, så er jeg fint tilfreds.
Og det er lige meget, om det er nummer 7 eller nummer 3 for dig, eller hvad? Ja, altså, det, altså herinde, så vil man jo gerne gøre det så godt som muligt, men vi må også være realistiske, og så må vi sige, jamen, altså, vi har jo haft nu et par sæsoner i Serie 3, og der har vi haft det fint nok med bare lige at etablere os. Ja. Det er jo klart, får vi tur i den, så kan vi også få nogle gode point, men omvendt, så skal der heller ikke mange nederlag til, for situationen er håbløs. Så jeg vil sige, giv mig bare det her halvår endnu en gang, hvor vi kan bygge på, og så er det forhåbentlig nok til at blive Serie 3. Og det overordnede mål, er det bare at bygge mere på holdet, eller skal vi, ja, hvad er det overordnede mål for sæsonen, skal jeg nok bare spørge? Det overordnede mål er stadigvæk at... Altså, vi har selvfølgelig et projekt, der ligger sådan lidt usynliggjort ude og svæver lidt rundt, som hedder 2 i top. Og det er der nok mange, der regner ud, at 2012 er lige om hjørnet. Så helt uomtvisteligt, så vil det også være noget, der spørger lidt i baggrunden. Men, ja. Men det er ikke det, vi lægger vores fokus på. Vores fokus ligger helt klart på, at vi stadigvæk bare skal forbedre os som hold. Skal vi blive bedre, og vi skal få de pointe, der er nødvendige. Og hvad det så hedder, om det hedder 1, eller det hedder 5, eller hvad pokker det nu hedder, det for mig betyder det i og for sig ikke så meget, det at jeg kan se, at vi bliver bedre og bedre kamp for kamp. Ja. Det må være det vigtigste. Men ser det dog så ikke lidt svært ud, som at sige, at der er 2 forsøg tilbage i at rykke til Serie 2, og hvis man så ender som nummer 6-7 stykker i næste sæson, så skal man altså være nummer 1 i sæsonen efter. Er det ikke lidt lige lidt at stramme, kan man sige? Gå fra en 6. plads til en 1. plads på en sommerpause. Jo, lige præcis. Det er også derfor, jeg siger, at det, der er vigtigst, det er processen. Ja. Og målet, det så skal indfries i 2012 eller i 2013, eller måske i 2014. Jamen, det betyder i og for sig ikke så meget for mig, bare jeg sådan sikrer mig, at vi bliver ved med at udvikle holdet og seniorafdelingen i forhånden. Det er sådan set det allerøverste mål for både mig og for Torben og alle de andre trænere. Ja. Og tror, eller mener du, der er en god, den rigtige proces i gang i tiden? Kører det godt nok, eller sådan generelt? Ja, det synes jeg. Altså, nu kan man også sige, at jeg er den rigtige til at vurdere det. Men altså, med mine øjne, så synes jeg, det ser fornuftigt ud. Der er gode ting i gang, og det er ikke kun omkring førsteholdet, men det er bare generelt omkring alle holdene ude. Der bliver ved med at blive fyldt på, og der kommer unge spillere op, som har gejst og energi, som vil det her rigtig, rigtig meget, og de kommer sgu med en tro på, at tingene de kommer ved hjælp af hårdt arbejde, og det smitter hele vejen rundt. Ja. Også på vores gamle spillere, og også på træningsstaben, som synes, det er friskt at se, at der er nogen, der kommer med så meget energi og vilje i at vælge tingene. Ja. Og hvad vil I gøre nogle ting anderledes? Fordi vi er mange stadig husker, altså forrige sæson, hvor man kom efter en lang vinterpause, og man først redde sig på sidste spilledag. Skal I gøre nogle ting anderledes i jeres opstart her hen over vinteren, tror du? Jamen det skal vi altså. Det er vi også meget bevidste om, at vi skal i hvert fald hele tiden forholde os til, at der måske er nogle ting, vi kan gøre sammen med. Mm. Så i år har vi jo allerede helt bevidst valgt at skubbe opstarten. Man kan sige bare de par uger. Og så kan man sige, at opstartsperioden bliver ikke så intens. Altså det bliver sådan, at vi tager det stille og roligt, og det bliver en proces, hvor vi skal arbejde med nogle ting. Og vores fokusområder, det vil blive rigtig, rigtig mange forskellige ting. Så betyder det mindre for os, at resultaterne ikke ligger der lige fra første træningskamp af. Men det skal gerne udmønte sig i, at vi kan se den første turneringskamp. Der er det forhold, der er rykket til. Men Carsten, det lyder spændende, og vi glæder os til at se, hvad der sker i 2012. Du skal have mange tak for det her 2011.